Ja, lad os prøve at se lidt nærmere på, hvordan vi kan implementere Eulers metode fra bunden af i MATLAB. Som udgangspunkt så vil jeg prøve at bruge en differentialligning, der hedder, at y mærke er lig med y. Lad os lige prøve at sige 0,2 gange y. Og så se, jamen, hvad får vi egentlig ud af det her. Den rigtige løsning kan vi lige starte med at prøve at plotte, og så har vi noget at sammenligne med bagefter. Så der skal jeg lige have lavet noget linspace fra, lad os bare sige, fra 0 til 2. Og så skal vi have vores løsningsfunktion. Så vi laver en functional handle her med snabel af x og så videre. Der siger, at vi skal have en eksponential funktion. Det siger, at den starter med en værdi på 2, og så er det 0,2 gange x her. Og så kan vi lave en figur. Og så plot x og funktionen anvendt på x her. Så skulle der gerne dukke en figur op her. Den ser ud til at stige sådan ret voldsomt. Det var måske sjovere at have en funktion, hvor den hedder minus 0,2. Så vi gør lige sådan her i stedet. Så kan vi se, at den flader ud. Og hvis vi går lidt længere hen frem til 2, bare til 5 for eksempel. Kører helt op til 10. Så hvis den falder hurtigst til at starte med, så går det gradvist langsommere og langsommere. Jeg er lige helt sikker på, at vi har noget, der virkelig flader ud her. Så langt, så godt. Så det er den funktion, vi gerne skal se, om vi kan ramme. Men vi må ikke, nu får jeg den begrænsning, at vi ikke må bruge funktionsværdien her direkte. Så lad os se, hvad vi kan gøre i stedet for. Så vil jeg lave nogle variable, der hedder current x og current y, som indeholder den værdi, funktionen har lige det, vi ser på den nu. Og startværdien for x, det er 0. Det vil sige, det er den første værdi, vi kommer ind og ser på. Og y-værdien på det her tidspunkt, det er 2, fordi det er funktionen starter heroppe i 0,2. Og så skal vi have en skridtlængde, det er h, og hvis vi sætter den til at være 1 til at starte med, så kan vi se, hvordan det kommer til at opføre sig. Og så laver jeg en liste med x-værdier, og tilsvarende en værdier med liste med y-værdier. Og så er det ellers bare at køre på, for jeg laver en while-lykke. Og så skal vi også have en slutværdi, altså hvornår vi ikke skal køre videre med den her. Så længe at current x er mindre end last x, så skal vi gøre alt det, der står herinde i lykken. Og det, der skal ske, det er, at vi tager vores nuværende x-værdi, og så gør vi den lidt større ved, at vi lægger h til, altså vores skridtlængde til, og så vores nuværende y-værdi. Den skal vi også gøre noget ved. Hvor vi tager vores nuværende y-værdi, og så lægger vi h ganget med. Jeg bestemmer lige den afledte først, og det er her, vi skal bruge udtrykket op for differentialligningen med 0,2 gange y. Eller den nuværende y-værdi. Sådan der. Så tager vi den afledte og ganger med vores skridtlængde. Det giver vores opdatering i y-værdi, så det bliver så gemt i den nye y-værdi. Og så for at gemme det her, så siger jeg x-vals lige med x-vals, hvor vi så sætter den nuværende x-værdi efter. Det gør faktisk lige her øverst. Og så tilsvarende har vi y-værdierne, vi også får talt frem. Og så kan vi så slutte af med at få plottet det hele. Så vi laver lige en ny figur. Kan vi bare kalde figur 2. Hvor vi så vil plotte vores x-værdier, altså x-vals, mod vores y-værdier, y-vals. Så lad os se, hvordan det opfører sig. Og umiddelbart så ser det ud til at følge de
to kurver ret pænt. Den her y-valg markerer lige lidt tydeligere med, hvor der vi har haft vores målepunkter. Så hver eneste gang vi har taget skridt, så kommer vi i den rigtige retning. Og vi kommer faktisk ret tæt på den rigtige løsning. Hvis jeg havde valgt at bruge en skridtlængde, der havde været længere, for eksempel 5, så havde det været en meget anderledes løsning, jeg havde fået frem til. Det er tilfældet en ret kedelig løsning også, fordi vi går lige præcis så langt frem, at vi får en værdi på 0, og så er den bare fladet helt ud. Men selv hvis vi bruger en skridtlængde på 4, så har vi noget, der faktisk afviger ret meget fra den rigtige løsning, men stadigvæk falder mod det, vi skal have fat i. Har vi en værdi, der er større end det her, så når vi faktisk ikke forbi den her. Måske lige. Så ender vi i hvert fald noget, der er ustabilt at hoppe frem og tilbage. Det er vi heller ikke interesseret i. Typisk er man interesseret i at bruge så lille en værdi af h som muligt, fordi så får man mindst mulig fejl på løsningen. Så her kan jeg se, at den analytiske løsning og den numeriske løsning, de stemmer meget, meget pænt overens. Der er dog den ulempe, at hvis man sætter h til at være alt for lille, så kan det tage meget lang tid for MATLAB om at finde ud af løsningen. I det her tilfælde, der var h sat til en tusindedel, og vi skulle gå 20 skridt hen langs x, så det bliver 20.000 gennem løb af den her while-lykke. Og det er nok lige i overkanten til hvad man har brug for. Har man behov for ekstrem høj præcision, så skal man prøve at give sig i kast med nogle af de andre algoritmer, der bliver brugt. Men det jeg egentlig får gjort herinde, det er, at jeg får opdateret min x-værdi, beregnet hældningen, og så får jeg opdateret min y-værdi, og så gentager jeg de her tre linjer lige så mange gange, jeg har behov for. Jeg kunne også godt have sat det ind i en forlykke, som så bare tager et eller andet bestemt antal skridt. Det vil så være noget stil med for at gå lige med 1 til 10, hvis det var 10 skridt, jeg ville have taget. Og da jeg har brugt meget lille skridtlængde heroppe, så kommer jeg ikke særlig langt. Så der er, at vi skal op til ja, 10.000 skridt for at bare komme ned til værdien 10. Sådan der. Men på den her måde er vi i hvert fald i stand til at approximere løsningen til den her differentialligning, når vi kender den funktion, der giver os vores afledte af funktionen. Altså vi kan beregne den her, og vi kender den første y-værdi, vi skal tage udgangspunkt i.